pass into the wall.
Hun er udmærket godt klar over det til hende. Hun kan garanteret lukke det. Ja, det er jo det. Det var ikke mange plastikposer. Nej, jeg ser, at jeg tog sådan en stor øjne med, så kan have det hele. Ja, det er det. Hvor skal jeg sætte den? Nej, bare kom lige ind her, så. Den var det. Den var. Kan jeg godt se? Nej, du kan ikke, for den kan ikke. Så rykker jeg til venstre. Ja, den der runde lige bagved, så man kan få ud af døren helt op. Det er i hvert fald sådan, jeg tror, det hænger sammen. Det er sådan, det giver mening i hvert fald. Ja, ja, ja. Yes, ja. Jamen, tak for det. Det var så let. Jeg godkendte dem med det samme. Ja. Hej.